Hej og velkommen til. Jeg hedder Maria, og tusind tak for alle de søde kommentarer og abonnenter og likes og så videre, som jeg får for alle jer. Jeg har 100% Danmarks allersødeste abonnenter, og jeg er så taknemmelig for hver enkelt en, jeg har. Så tusind tak for det, du bidrager med, og tusind tak, fordi du er dig. Dagens video kommer til at være en video, hvor vi sætter Valentinsdag i højsædet. Det er simpelthen kærlighed, når det er størst. For mig er Valentinsdag ikke så meget et spørgsmål om kærester, men det har lige så meget at gøre med, at man husker at fortælle ens venner, at man holder af dem. Man fortæller ens familie, at man holder af dem. Og man måske også husker at fortælle dem, som man ikke altid snakker så meget med, at man faktisk holder af dem. Så dagens slim er en valenslime. I stedet for Valentin, så bliver det Valenslime. Ja, mega kikset, jeg ved det godt. Men det er lige meget det bliver i dag. Men skal vi ikke bare komme i gang med at lave den slim? For at lave den her slim, der skal du bruge kontaktlinsevæske. Du skal bruge natron. Du skal bruge lim. Du kan bruge frugtfarve, men det er helt op til dig. Og så en masse forskellige hjertekonfettier. Den her købte tier. Den her købte en boghandler. Og mine foamballs, de er købt på eBay. Så skal du bruge en skål og en rørske, og så skal du bruge noget vand. Starter med at tage 6 spiseskefulde lim. Og det svarer cirka til en bøtte af dem her fra Søsterne Grene. Så skal vi tage 4 spiseskefulde vand. Og så rører vi forsigtigt rundt. Du har mange luftbobler i din clear slim, så kan du bare lade den stå et par dage i en lufttæt beholder, og så bliver den fuldstændig gennemsigtig. Tag i 5 nips natron, og nips, det er simpelthen bare, hvad der er lige her. 1, 2, 3, 4. Er det tid til konfetti? Man kan også putte det i, efter man har lavet den sådan helt færdig, men jeg synes egentlig, det er meget fint at putte det i nu. Og der hælder I simpelthen bare i. Og så er det tid til de store hjerter. Så putter vi en lille smule foamballs i. Ikke for mange. Er det ellers bare at mixe. Det er altså bare sådan nogle fine farver. Det der er, når du bruger de store konfettier, det er, at det kan være lidt svært at få dem til at skilte ad. Fordi de hænger bare sådan sammen. Jeg vil altså gerne bare have en lille smule rød frugtfarve i, så det er simpelthen bare mikrolet, vi bruger. Så er det tid til noget kontaktlinsevæske, og vi starter med 1 spiseskefuld. Og ja, I kunne sagtens have puttet konfetti og foamballs i til sidst. Det er helt op til jer. Der er seriøst ingen rigtig eller forkert måde at lave slim på. Så lad være med at tro på dem, som siger, at tingene skal hedde noget bestemt, før det er rigtigt. Eller det hedder ikke at prikke til slim, det hedder poke og sådan. Lad være med at tro på dem. Bare have det sjovt med det, I laver. Tager vi lige en halv spiseskefuld mere. Og det er simpelthen på grund af de der store konfetti nogen. Det gør altså, at det kan være lidt svært at bedømme, hvor meget der skal i. Så der må I altså lige prøve frem. Jeg ved, I er så mega seje, så det kan I sagtens. Så er det simpelthen bare at tage lidt kontaktlinsevæske på fingrene. Og ja, det er ikke super godt for fingrene, men hvis I husker at vaske jeres hænder bagefter og bruge en god håndcreme, så er det altså okay.
vi den færdige Valentins slim her, og jeg er fuldstændig vild med den. Jeg elsker farverne, jeg elsker alle de forskellige hjerter, og så elsker jeg også, at der er et lille bitte skær af noget rødt. Og jeg tror, at den her bliver endnu flottere, jo længere den får lov til at stå. Og ja, den er super klistret på mine fingre lige nu, men det er fordi, jeg lige har lavet den. Og jo længere den får lov til at stå, jo bedre bliver den simpelthen. Og det er derfor, at min slim som regel er en lille smule klistret. Men tusind tak, fordi I så med. Og tusind tak, fordi I har valgt netop at være en del af den her kanal. Og jeg håber, at I får en rigtig god valentinsdag, om I fejrer den eller ej. Valentinsdag handler ikke kun om kærester, det handler også om at fortælle sine venner og sin familie, at man holder af dem. Så det håber jeg virkelig, I vil huske, og jeg håber, I kommer til at få en helt igennem vidunderlig dag. Og vi ses igen til næste video. Hej hej!